fremlæggelse om vores projektopgave USA, det nylukkede land. Og det her emne, det har vi selvfølgelig valgt, fordi det er meget aktuelt lige for tiden, men også fordi vi har stor interesse inden for emnet. Og vi har begge to fulgt ivrigt med i nyhederne her under det amerikanske valg. Da USA blev konstitueret i 1700-tallet, var befolkningen ene flygtninge fra England, Frankrig og andre fattige europæiske lande. Da de tog rejsen til USA, blev de mødt af frihedsgudinden i New York City med beskeden: "Giv mig de trætte, de fattige, mængdernes længsel efter at være frie. Send disse, de hjemløse, de udstødte til mig." Alligevel har USA udviklet sig fra at være et åbent og modtagende land til at være et land kun for de rigtige amerikanere. Hvornår skete den her udvikling, og hvilke konsekvenser kan det få i fremtiden? Og vores problemformulering den lyder som følgende. I 1700-tallet flygtede adskillige europæere til USA i søgen efter det bedre liv. Her blev de mødt med åbne arme. I dag forsøger tusinder af mennesker stadig at komme til landet, men de er ikke længere velkomne. Hvad skabte den udvikling, og hvad kan konsekvenserne blive i fremtiden? Og for at kunne svare på den her problemformulering, så har vi selvfølgelig fundet en masse fakta på internettet, men derudover har vi også fundet vores informationer i bøger på biblioteket, både inde på hovedbiblioteket og biblioteket her på skolen. Og derudover så har vi så fundet en masse statistikker og undersøgelser, som selvfølgelig omhandler vores emne, og vi har set nogle udsendelser omkring det amerikanske valg, så vi ligesom fik en god forståelse for vores emne. Og vi slog et stort brød op, så vi arbejdede effektivt hele ugen og øvede selvfølgelig i weekenden. Der har altså boet danskere i Danmark i mere end 10.000 år, og det samme kan altså ikke sige som USA, medmindre man ser bort fra de indianere, som boede der før indvandrerne kom. Og i 1607 der kom de første indvandrere fra England, og der var konstant krig og fattigdom i Europa, og de tog til USA i søgen efter det bedre liv, ligesom mange i dag tager til Danmark i søgen efter det bedre liv. Indianerne de var meget dygtige krigere, men 90% af befolkningen blev altså smittet og døde af kopper og mæslinger, som europæerne havde bragt med sig. Indvandrerne kom derfor i overtal, og nogle af de indvandrere ud over englænderne var altså folk fra Holland, Frankrig og Tyskland, og så selvfølgelig også Danmark. I mange år så betragtede den engelske konge George den 3., som I kan se her på billedet, så betragtede han sig selv som hersker over de her britiske kolonier i Nordamerika. Men på grund af afstanden, så blandede han sig i begyndelsen meget lidt i, hvad der skete derovre. Der var simpelthen for stor afstand, det tog mange dage at sejle. Og allerede der så var kolonierne faktisk ret selvstændige, da de ikke engang havde stemmeret tilbage i England, selvom de faktisk var englænderne, fordi afstanden simpelthen var for stor. Og så skete der det, at i 1700-tallet, der startede der en krig mellem Frankrig og England, og den foregik altså både i Europa og i Nordamerika. Og det resulterede så selvfølgelig i, at efter krigen så var briterne ret fattige, og det gjorde så, at George den 3. han pålagde kolonierne en række skatter, hvilket de blev rasende over, og de gjorde altså oprør. De gjorde faktisk blandt andet det, at de saboterede nogle af de skibe med te, som skulle til England, og hvilket selvfølgelig gjorde kongen rasende, fordi de skulle have deres te. Og altså blev den her situation meget intens, og det resulterede så i, at koloniernes ledende folk de erklærede sig uafhængige i juni 1776, og den dag den er i dag kendt som Amerikas uafhængighedsdag, eller på engelsk 4th of July. Og USA blev altså konstitueret af flygtninge, som kom fra Europa, og derfor en stor del af befolkningen, der bor der i dag, stammer altså fra Europa. Men de føler sig amerikanske, og de føler sig måske også lidt mere rigtige eller bedre amerikanere end de nye immigranter, som er taget til USA. Altså, vi vil meget gerne finde ud af, om det altid har været sådan, eller om der engang var et andet syn på immigration. Så vil sige lige lidt dreje, så vi kan rundt. De fleste de kender udtrykket The American Dream, men hvor stammer det egentlig fra? Citatet, eller udtrykket The American Dream, det blev skrevet af James Trussell Adams tilbage i 1931, og det var en del af hans bog The Epic of America, som var en bog om Amerikas historie. Og deri så skrev han det her berømte citat, som jeg så vil læse for jer. Den amerikanske drøm er drømmen om et land, hvor livet er bedre for alle, hvor enhver har chancen for at udnytte sine talenter optimalt. Det er ikke blot en drøm om biler eller høje lønninger, men det er en drøm om social retfærdighed, som tillader enhver
mand eller kvinde, uanset herkomst, at opnå det fulde udbytte af sine evner. Og altså så handler The American Dream originalt om, at man i Amerika har lige muligheder, uanset ens etniske baggrund. Og det er simpelthen ideen om, at alle er frie og alle er lige, uanset om man er indfødt eller ej. Og ifølge The American Dream, så kan alle blive amerikanere. Og det er faktisk også, hvad frihedsgudinden hun står for. 100 år efter uafhængighedserklæringen, så blev USA tilgivet frihedsgudinden af Frankrig som en hyldest efter den amerikanske borgerkrig. Det var også et minde om uafhængighedserklæringen. Men symbolet ændrede sig dog hurtigt til at være et symbol på de fattige indvandreres muligheder i USA. Og det her budskab om det her meget idylliske og fantastiske land, hvor alle havde mange muligheder, det spredte sig altså meget hurtigt. Og fra 1836 til 1914 ankom omkring 30 millioner flygtninge, og hvoraf 300.000 var danske. Og alle de her mange millioner indvandrere, de ankom selvfølgelig til søs, hvor mange af dem de ankom til New York City i staten New York. Og her har vi så illustreret deres udsigt, da de kom, og de første de så, det var selvfølgelig frihedsgudinden, men de så også skyskraberne tilbage, altså skylinen af New York, som vi har illustreret her. Og de så skyskraberne, der så de selvfølgelig liv, men de så også frihedsgudinden, som symboliserede håb og frihed i deres fremtid. Og den 93 meter høje statue, de velkom de her immigranter med den her besked. Giv mig de trætte, de fattige, mængdernes længsel efter at være frie. Staklernes nægtelse af dine vrimlende kyster. Send disse, de hjemløse, de udstødte til mig. Så løfter jeg min fakkel ved siden af den gyldne dør, og vi har skrevet den her på engelsk også. Og det her digt blev skrevet af Emma Lazarus i 1883, men det blev først hængt op i Frihedsgudindens monument i 1912. Og det her digt har et rigtig smukt og velkendt budskab også, men det er ikke længere gældende i nutidens USA. For i nutidens USA, så er det ikke længere alle, der er velkomne, og immigranterne, de er ikke længere ønsket blandt millioner af mennesker. I 2015 annoncerede Donald Trump, at han ville stille op som præsidentkandidat. Den 8. november 2016 vandt han over Hillary Clinton, og den 20. januar 2017 blev han indsat som USA's 45. præsident. Og hans flygtningeplaner lyder følgende. Han vil bygge en mur, som vi også har illustreret her, for at holde mexikanerne ude, som han altså mener er kriminelle og narkohandlere. Og han føler ikke, de sender de bedste. Og så vil han altså også sende alle muslimer ud af landet og lukke grænserne for de muslimske lande, og så eksportere alle illegale immigranter ud af landet. Og så det går jo imod alt, hvad frihedsgudinden står for. Og så, hvis I kan se heroppe, så har vi lavet vores produkt her. Sådan en visuel præsentation af, hvad de to står for. Og de har sådan nogle forskellige budskaber, hvor et frihedsgudindens budskab, hun siger for eksempel, send de udstykke til mig. Hvor at Donald Trump han siger, vi skal bygge en mur, hvilket er to helt forskellige ting. Men så vil vi gerne finde ud af, om der stadig er noget, der holder dem sammen. Uden tvivl så repræsenteres frihedsgudinden selvfølgelig The American Dream, men hvad er Donald Trumps syn på The American Dream? Alt efter hvem man spørger, så er The American Dream forskellige budskaber og forskellige tolkninger. Og James Truscott han skrev så i 1931, at alle de kan få et godt liv med mange muligheder i USA. Men er det samme stadig gældende med den her nye præsident? Donald Trump han sagde tilbage i en tale i 2016, at The American Dream is dead, altså drømmen den er død og ikke længere gældende. Men hvis han bliver præsident, så vil han gøre den bigger, greater than ever before, altså han vil gøre den større og stærkere, end den nogensinde har været før. Men bliver drømmen så stadig det samme? Altså han mener, at den her drøm den kun skal gælde for de såkaldte rigtige amerikanere. Altså han vil skabe flere arbejdspladser, bedre økonomiske forhold, men kun for de rigtige amerikanere. Og det leder os videre til spørgsmålet, hvem er de her rigtige amerikanere, og hvornår er man en rigtig amerikaner? Og det er lige for tiden en meget aktuel diskussion også på Twitter. Og Twitter det er et socialt medie, som bruges både kendte og almindelige mennesker til blandt andet at diskutere politik og den her situation med Donald Trump. Donald Trump han har faktisk også selv Twitter, hvor han tweeter regelmæssigt. Herover har vi printet et par eksempler ud, hvor han f.eks. har sit slogan, Make America Great Again. Og herover er et billede af ham, hvor han skriver, at The American Dream is back. Men i den her sammenhæng der blev det sociale medie så brugt til pengeindsamling til immigranter. Og det hele startede i slut januar, hvor
YouTuberen Hank Green, han tweetede, at han for hver tegning, som viste støtte til de her immigranter, så ville han donere $5 til ACLU. Og ACLU, det er en organisation, som kæmper for rettigheder blandt især immigranter. Og ACLU, det står for American Civil Liberties Union. Og kampagnen, det blev faktisk spredt ekstremt hurtigt, og jeg har egentlig et par af de her tegninger op. Og som I kan se, så forestiller de fleste faktisk frihedsguderne, som beskytter de her immigranter formentlig mod Donald Trump, da han jo går imod alt, hvad frihedsguden hun symboliserer, altså beskytte og tage imod de her immigranter. Der er egentlig også et billede her, hvor Donald Trump han faktisk har smidt frihedsguden i vandet, og så står han så og afviser de her immigranter ved New Yorks grænse. Og den her kampagne den fik så stor succes, og han endte faktisk med at donere flere $1.000 til ACLU. Og den 30. januar, der underskrev Donald Trump et dekret indrejseforbud mod de 7 muslimske lande. Iran, Irak, Libyen, Somalia, Sudan, Yemen og Syrien. Og til mange lettelse, så blev det her indrejseforbud faktisk stoppet ikke længe efter det blev indført. Men det nåede stadig at forårsage en masse konflikter, især på Twitter. Efter indrejseforbuddet skete en masse Twitter-fights, som det nu hedder, som altså er nogle diskussioner på Twitter om mange kendte udtryk, også deres meninger, også Donald Trump, men her ser vi også Lady Gaga, som skriver, I prefer bridges to walls. I'm all about bringing people together. Og det, og det er der så flere, der har sagt her på Twitter. Og så især en stor fight, der har været i gang, det har været mellem den kendte sangerinde Rihanna og den lidt mindre kendte rapper Azealia Banks, hvor Rihanna skrev efter, at Donald Trump havde indført indrejseforbuddet. Så skrev hun, jeg vemmes, nyheden er nedslående. Amerika blev ødelagt for øjnene af os. Sikkert et amoralsk svin, man skal være for at implementere sådan noget pis. Og det blev Azealia Banks så meget sur over, da hun var stor støtte af Donald Trump, hvor hun altså skriver til Rihanna, nej, det her er dumt og forkert. Er hun overhovedet amerikaner? Kan hun overhovedet stemme? Altså, Rihanna, hun kommer oprindeligt fra Barbados, som er en lille ø, hvor de også taler engelsk. Men som 16-årig flyttede hun til USA, og hun har boet der i dag i 12 år. Hun har sagt i mange interviews, at hun føler sig amerikansk, og hun har også skrevet sangen American Oxygen, som handler om jagten på den amerikanske drøm. Ud fra frihedsgudens idealer mener frihedsguden altså, at Rihanna hun er fuldt ud amerikaner. Men ud fra hvad Trump siger, så er Rihanna altså ikke amerikaner. Men det leder altså så videre til spørgsmålet, hvornår er man virkelig amerikaner? Hele verden, endda også, har fået en tendens til at bebrejde Donald Trump for meget. Det er Donald Trump, der har bygget den her mur. Det er Donald Trump, der har fjernet alle de her immigranter. Det er Donald Trump, der er en forfærdelig mand. Men var det egentlig ikke befolkningen, der valgte ham? Trump han havde jo i forvejen sådan advaret befolkningen om hans mærkesager, altså det her med, at han ville fokusere meget på at få fjernet alle de her immigranter. Men han blev alligevel valgt til præsident tilbage i november. Er det så egentlig befolkningen, der ønsker de her ting? Og hvis de vil have fjernet immigranterne, burde de så i realiteten ikke fjerne dem selv? For de oprindelige og rigtige amerikanere, det var jo egentlig indianerne, som boede der i 1000 år før amerikanerne, som bor der i dag. Og så efter de havde dræbt alle de her indianere og frataget dem deres hjem, så begyndte de så at kalde sig selv for amerikanere og konstituerede altså et nyt Amerika. Men hvornår skete? Og så føler de sig altså som bedre amerikanere end de immigranter, som kommer i dag. Ja, hvornår skete den her udvikling, og hvorfor skete den? Den tidligere præsident Barack Obama, han havde nogle helt anderledes mærkesager end Donald Trump, da han var præsidentkandidat tilbage i 2008. Og de vigtigste, de lød som følgende. Han ville skabe bedre sygesikring, han ville hjælpe fattige mennesker, og han ville især fokusere på global opvarmning og hjælpe miljøet. Allerede her så kan man se en stor forskel på de to præsidenter, da Trump for eksempel mener, at global opvarmning det er det pure opsvind, som er opfundet af kineserne. Altså så tog de her vælgere om ret omdrejning, de skulle vælge deres præsident for de næste 4 år. Men hvad havde ændret sig? Svaret, det er formentlig frygt. Når man snakker om global opvarmning, så siger man ofte, global opvarmning, det sker nok ikke lige nu. For det har været et problem længe, vi har været opmærksomme på det længe, og det vil sikkert også være et problem her over de næste par årtier. Men noget vi alle frygter lige nu, og kan blive ramt af noget som helst, det er terror. Vi ved aldrig, hvad det næste er, og det er et voksende problem, også især i USA.
Meget det kan sige om Donald Trump, men noget han kæmper ekstremt meget for at udrydde det terror, altså fjerne de her immigranter. Og alle de ønsker bare at føle sig sikre, og det er sikkert også derfor, at han blev valgt til præsident. Alligevel så kan det diskuteres, om det er fair, at efterkommerne af indvandrere, vi føler, at de har ret til at smide de nuværende indvandrere ud, som så ihærdigt forsøger at blive amerikanere. Bare fordi de muligvis er terrorister, så er de lige pludselig ikke ret til at være i landet. Men hvad med alle de uskyldige mennesker, som Donald Trump også vil smide ud? Hvad nu hvis Donald Trumps forfædre var blevet afvist, da de tog til Amerika? Så ville der jo slet ikke være nogen rigtige amerikanere. Og skillelinjen den hænger stærkt sammen med verdens meget intense situation, og frygten blandt folk og frygten for terror, den er også blevet meget stor her på det sidste. Også hvor vi har set så meget terror her i Europa, og det er også noget af det, amerikanerne begynder at frygte, vil ske for dem. Og så har vi så undret os lidt over, om USA nogensinde ville gå tilbage til frihedsgudens USA, eller om amerikanerne vil fortsætte med at støtte Donald Trump. Han er langt fra hele befolkningen bag sig, så alt kan nå at ske. Og ud fra vores undersøgelser har vi altså fundet ud af, at den her skillelinje er noget, der er sket for nylig. Og den hænger også meget sammen med befolkningens frygt for terror. Vi kan konkludere, at synet på immigranter det har ændret sig meget fra 1800-tallet, hvor alle flygtninge var velkomne og hvor der var håb, til i dag, hvor de fleste flygtninge faktisk slet ikke er velkomne i USA. The American Dream har heller ikke samme betydning i dag, som det havde dengang, da James Truslow skrev det i 1931. Drømmen inkluderer ikke længere alle, men er kun for de rigtige amerikanere. Og det er altså her skillelinjen den går. Så er det store spørgsmål til bare, om USA vil gå tilbage til frihedsgudens budskab, hvor alle de kan blive amerikanere, eller om de vil fortsat vil støtte Donald Trump og så ihærdigt forsøge at få fjernet alle de her immigranter. Så hvordan fremtiden muligvis kommer til at se ud for USA? Vi kan ikke spå fremtiden, men her er vores bud. Og nu må I lige undskylde os, for vi skal lige have siddet tingene til. Lyden virkelig. Okay. Skal vi se 1, 2, 3 minutter? Nej, nej. Jeg skal lige storskærm. Åh nej, den starter. Trump bygger højst sandsynligt Der er ikke fake. også selvom de på nuværende tidspunkt nægter at betale. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Trump bygger højst sandsynligt muren til Mexico, også selvom de på nuværende tidspunkt nægter at betale for den. Han prøver på tiden at presse Mexico ved at sætte tolden op, så de eventuelt alligevel ender med at betale. Han får skabt mange arbejdspladser i USA, og folket bliver rigere og tilfredse. Efter 4 år så bliver Donald Trump genvalgt som præsident, og USA bliver lukket for omverdenen. Eller Trump han kan ikke bygge muren eller få lavet nogle love om indvandring. Han får ikke skabt nye arbejdspladser, han har ikke mulighed for at sænke skatten, og han har ikke råd til at lave nye veje og renovere lufthavnene, som han har lovet. Da amerikanske folk indser, at de har brug for samarbejde mellem andre lande for at holde gang i økonomien og sikre en bedre verden. Trump bliver ikke genvalgt om 4 år, og der bliver måske valgt en kvindelig præsident i stedet. Eller måske bliver det amerikanske folk så opdelt, at der starter en ny borgerkrig. Hvad vi på nuværende tidspunkt ved er, at der allerede nu har været spændinger blandt borgerne i landet. På Twitter deler amerikanere eller ej historier om, hvordan de efter valget er blevet chikaneret af ekstreme Trump-følgere. Her bliver de forfulgt og truet og fortæller om det på de sociale medier, men hvis situationen fortsætter, kan vi kun drømme om, hvad immigranter eller farvede mennesker vil blive udsat for i det fremtidige USA. På nuværende tidspunkt kan situationen gå i alle retninger, og der er ikke andet at gøre end at se fremtiden an. De første 100 dage, en præsident sidder på magten, er de allermest betydningsfulde. Der er kun gået 24, så alt kan nå at ske. Vi har så gennem vores arbejde lært en del om The American Dream, om hvordan drømmen har ændret sig gennem tiden.
Men vi har egentlig læst en masse artikler, og så vi kommer også til at undre os lidt over, hvordan drømmen forholder sig til resten af verden. Om drømmen lever videre i andre lande. Så det vil vi egentlig meget gerne vide mere om, men vi har lidt holdt os til vores emne, for at det ikke skulle blive alt for omfattende. Vi er færdige.